hedder Vaseline på Movistar Planet, og jeg vil gerne vise mine tegninger. Her kommer den første. Den første her, det er en... altså hende her til højre. Hun er så forelsket i den der, men han synes, at han er kikset, så han vil gerne være kærester med den. Og så har vi lige en kat med briller. Her har vi så en mærkelig person. Det her, det er en dame, jeg selv har lavet, jeg selv har fundet på. Og det her, det er så en papegøje, der har købt popcorn. Og så siger den, popcorn, popcorn, corn. Og så er der en, det er en robot, der køber æbler. Og her er det så en blomsterbod. Og her har vi så en Movistar Planet figur, jeg har lavet. Det tog lidt lang tid at lave den. Jeg har ikke taget sko på den. Her er der så en Monster High figur. Og den har ikke sko på. Det kunne jeg ikke lave. Her er der et parkeringsskilt. Og et hestetegning. Den så bare kigger ud på den grønne mark. Det her, det er min tegning. Nej, jeg har ikke lavet den, men det er min lillebror. Han vil gerne komme på YouTube også. Det her, det er et Olivia-blad. Og der er lidt af hvert. Der er mød Selena Gomez og køb den super flotte kjole for 190 kroner. Justin, vind øreringen gratis. Her der, det er en tegning, jeg selv har lavet, når jeg var 6 år. Det er så mig. Jeg skal lige se, om der står Vaseline. Det gør der ikke, men det står der heroppe. Så står der, hvor mange bogstaver min kode er. Men det vil jeg så ikke lige vise. Her har vi så en tegning, den dansende radio, man kan købe på Movistar Planet. Og ja, den håber jeg kender på Movistar Planet. Det her, det er en tegning, jeg også selv har lavet. Så ja, der er lige noget, der skal viskes ud lige her, hvis I kan se det. Så ja, det her, det er en tegning, netto-tegning. Jeg reklamerer nemlig. Og det her, det er også en netto-tegning. Hvis vi lige kan... Ja. Så står der 2 kilo, kun 15 kroner hundemad. Og det her, det er så en, jeg også selv har fundet på at lave. Ja, hun har så skåret noget af sit hår her, hun har barberet det her. Og her, ja, jeg ved godt, at benene her, de er meget tynde, og så kroppen stor. Men sådan har jeg lavet den. Det er en fra Movistar Planet, bare lidt for sjov. Hende er jeg rigtig glad for. Jeg har selv lavet det her hår, og hun skal være med i Movistar Planet-bladet. Og den her kjole er jeg rigtig glad for. Jeg synes, det er rigtig godt gået af mig selv. Det er så en kat for sjov. Der står cute. Lavet af Vaseline. For sjov skyld. Og scary. Den er også lidt scary med øjnene. Det her, det er så også en fra Movistar Planet. Og jeg har selv opfundet håret, som jeg har også her. Og ja. Og man kan købe alt det her, undtagen lige håret og animationen. Så rykker vi os lige herover til den her hund, som er meget sød. Og så den her, det er Natty fra Madagaskar 3. Jeg håber, I kender hende. Det er Mia fra Mia og Miko. Den synes jeg selv blev rigtig, rigtig grim. Og her er der så en fra Monster High. Og det er Katvind i landet. Wolf. Og her er der også en, jeg selv har lavet. Jeg skal lige se, om der er flere tegninger, jeg har lavet. Ja, den her fra Bavian-kanalen. Jeg håber, I kender den. Jeg synes selv, den er ret sød, fordi hovedet er stort, men det er kroppen ikke. Den er sådan lille. Og her har jeg selv fundet på den her, sådan, altså ikke øjnene, jeg er bare blevet efter fra et blad. Og så har jeg lavet den her figur, jeg selv har lavet, og så den her fantasidyr, der dufter til et jordbær. Så har jeg også været kreativ at lave en and, der svømmer ud af perlebladet. Og her har jeg så lavet en bog, der hedder Det grønne æble Ole. Og så synes jeg selv, at det så rigtig flot med træet, der snurrede rundt. Ja, jeg skal lige se, om der var flere tegninger. Ja, det var der. Der er også en badring her, som jeg kan bruge særlig lang tid på.
Og det var alt, hvad vi havde for i dag.